Prima. Nå. Den har du givet nogle gange i Vejby og Sammenshus. Ja, du gør jeg også spille nok der. Men det er mest, det er særligt, at penge bliver så tørte på. Ja. Når var der ikke til, den kan tage om lidt. Var der ikke en gang, du spillede over i Vejby og Sammenshus, at du fulgte med en hjem i gik hjem? Jo, det var Lars Polen. Ja. Og vi skulle, det var jo reddet som snevejr den nat der. Og der var kommet ud og skulle ud over mosen der fra Vejby og til Øreby. Der var bare sådan en lille sti, vi skulle følge. Ja. Og blandt andet så var der en stor å, der rendte. Ja da. Og der var sådan en bro, vi skulle over. Ja. Og der var så kommet ned til den, så sagde Lars Polen, ja, sagde han. Broen må være her. Nu bor jeg først, sagde han. Og han gik ud, og lige på en gang, så sank han ned i, så jeg så mere end hatten af ham, og så, ho er kontrabassen. De sagde mere i ugen. Nå, hvad sagde han? Og ja, der blev det farligt mye, og vi fik hivet ham op på. Vi har nærmest trukket ham op. Med en i lånden, fik vi ham op af sneen. Han var fuldstændig fuld af sne, vi kunne slet sige. Blev han våd om fødderne? Ja, gud blev han våd om fødderne. Det var skrækkeligt, ja. Ja, der var en gang, vi snakker om, at... Ja, så spillede en gang med Vejby også. Og vi, der skulle være hornmusik, det skulle der altid gøre dengang. Og så, vi skulle i første og prøve ind i salen, inden vi skulle ud og spille ud på pladsen der. Ja. Og vi skulle sådan lige prøve, at Lars Polen, han stod med den her store kontrabas, og der vil ikke sige i ord. Det blev en anden bare sådan et underligt lyd. Og vi kiggede på ham, og han så på eller på tubaen. Ja. Og han rystede på hovedet, og han blev igen. Der kom ikke en tone. Nå. Så skulle han sige, at så havde konen puttet en pakke mad med papir omkring op i tubaen. Så det skulle han blive deroppe. Ja. Jeg hørte også en gang, du snakker om, det var Emil Musik, og I skulle til bag i Ramløs, I kom i bil derop. Nå. I kørte galt op i Helsengen. Nå, dengang. Ja. Men det var jo... Ja, vi skulle ikke have også bo og spille. Ja. Ja. Og så var det skrækkeligt stormvejr, og så Emil. Vi går sgu ikke om Sands Bitter, det var hans svoger, der boede heroppe i skoven der, ja. Post. Han der skulle køre på årsdagen. Ja, det var så tørsen mente jeg. Vi gik ind til Hans Bitter, og han blev så fyld og flamme. Han skulle have lige lært at køre bil, og havde sådan en gammel linje, sådan en badekar. Og vi smækkede os op der, og vi bånd cyklerne bar på, og vi får helst ikke til, så hår stod vandret på nakken på. Da jeg så kom til børneskæren der, så begyndte den at hoppe som ligesom en skrubtulse. Og jeg glogte lidt, tænkte jeg, hvad det skal ende med, tænkte jeg. Da jeg så kom ved Havregård, og vi skulle ind af den nye væg der, så kom der en bil langt op på bakken. Om han var på siden der, når han blev noget bom, det ved en med pludselig, så drejede den ikke op over en stor grusbombe. Og hen over næste grusbombe igen. Og så lige skråt over vejen, en tø i vægtræ. Og det ene baghjul punkteret med mægtig smadret. Og hele forruden, den sprang ud med Emil, jeg sad bag i. Han havde drengen med, han sad, han fik nogle glasblint op i hovedet. Folk rendte til fra alle kanter, og den ene kælling kunne løbe med i hver den anden, og hyede og skreg, og der var førlig. Vi for og tøv cyklerne, og så cyklede vi, skulle være en på sammenkrogen, en på Arsabo og spille der kl. 10. Nå, så vi var en dag, han kom afsted. For ravstupperne. Og så sagde han sgu siden, at det var den anden bil, det var hans skyld, at han blev sådan, han kørte lige midt af ferien, og så tog slut op, og det var sgu han var så nervøs. Men det er jo mere godt, at vi havnede der, for ellers har jeg jo faret op på et ting ro, og faret ud, når vi skulle svinge derop. Han kørte den anden med, og hvad gjorde hun det? Ja, det var helvedes til billigst. Det var en af de her landvejspirater. Ja, men siden bliver han jo vildere til at køre i bil. Ja. Du snakker også ham fra Jørgensen Eges, du ved, når I er udsolgt der. Nå, jeg fra Jørgensen Eges. Ham ja, det var en farlig sut. Han danser allerede der musik.
når man spillede. Og så trådte han, der ville der fedt en fat i en kone og pislede på gulvet. Han trådte hende over bilen og ruskede hende. Så det var ikke helt nyde, så der spillede dans med sådan en. Var ikke ham en gang, der standsede op med musikken? Ja, der har han så fået fat i en kærning og slæde rum med. Og så kan du ikke fylde takten, det er en gammel lyse, sagde han. Og så ruskede han hende. Og han, det var sgu Niels skyld. Det var også en gang Niels der nede på Strandvejen. Ja. Han kom ind og skydemand. Det var her over den tid, at det var lidt vanskeligt for øl. Og han fik nogle bajer, og han gik ud og drak dem. Så kom han ind sådan flere gange, så sagde købmanden, nu får du en mere, Niels. For det er nu, der skulle få øllen op her, og du er jo også nu lidt halvfuldt. Så du må gå hjem. Jamen, jeg må, der kan jeg ikke købe tub og tage med hjem og drikke derhjemme, sagde han. Jo, det kan det godt, men det med, at du går hjem og drikker med hjem, ja, det skal jeg nok. Så gik der knap mand i et kvarter efter Nishavn, så kom han ind igen, satte flaskerne på bordet. Så sagde han, jamen du gik hjem og drak hylde. Nej, jeg drak den skulle vide på, men den nej, ja, det skulle jeg. Og købmanden han glugte. Kan du huske dengang, at han kom ind dernede hos Marius? Nå. Det med det vindskær. Nej, det kan jeg ikke huske. Kan du huske det, han kom ind, så sagde han, der var Alfred. Ja. Giver du ikke en bager der? Ja. Nej, skal du ikke have en bager? Sagde han. Ja. Kan du huske det? Hvor han sagde, for helvede, da du spiller nede i Udsons forsamlingshus. Nej, hvor kunne jeg danse op for. Han var sgu stolt. Ja. Det var jo også en Niels, der havde de slagte så store en gris en gang dernede. Ja, det er hans første tid. Og der var så store, så at de kunne have anden skulderne i, de kunne have sådan i skuldekar så stort der, at grisen kunne være i. Anden, at de havde sådan en dam uden ved siden af huset, og der gravede de ind under dammen, og tændte op derover og skuldede grisen ned i dammen. Nå, for pokker. Ja. Der er fandme en kraftig sjovere. Ja, der var sgu så. Og da de havde spist 14 dage, så havde de ikke et mere, end der hørte, at den ene King Banker. Der havde du nok inden de har fået et der. Ja, så ved indretning, ja, man har jo oplevet mange med i sin tid omkring. Man har jo trukket land og rige igennem. Ja. Og der var det jo regnet med at køre cykle dengang. Ja, så var det. Ja, det også. Jeg cyklede til Frederiksværk og spillede, jeg cyklede til Hornbæk og Kikøb og ja, omkring, der var nogen, der havde biler dengang. Det var samtidig så glat, som man måtte rette med sin af cyklen. Og det var heller ikke meget vigtigt at spille dengang, ja. Nej, det var en stor savr dengang. Men så bliver det fader med tid, og der er anden alligevel. Ja. Man var meget fik for at spille før i tiden. Og Hørsnæs kroner. Hørsnæs kroner? Men så gik det op alligevel, så kom det lidt op, så vi fik 20-25 kroner. Ja. Hvor det hele dag, jeg nåede en gang at spille for os værk der. Og vi begyndte at køre fra morgen fra vores værk og køre til Esrum og Gård, Marianlund, Krog og Fredensborg og tilbage igen. Og ja, det fik vi så lidt af 35-40 kroner. Ja. Hvad kørte I? Ja, i biler. Og i biler? Ja, det var klubben på os værk og omvendt. Ja. Jamen, var der ikke også? Og så standede det ene på Hotel Arasier der om natten. Jeg kom hjem her om morgenen klokken. Ja. Jeg kan huske, jeg stod inde ved Bækbroen derinde og hvile med om morgenen. Solen skinte, det var dejligt dernede, hvor ja, der hvile hætter det. Ja. Så var klokken mellem 3-4 stykker om morgenen. Ja. Så inden man kom hjem. Kom til seng, så bliver klokken mange, ja. Men var der ikke også noget klub i, var det Høby eller Helsing engang, der var noget klub? Jo. Den selskabelige? Den selskabelige klub, ja. Der var jeg gerne noget spektakel dengang. Slows? Ja, det skete 2 gange, at der var en blev smidt i gadekæret. Nå, hvorfor? Der stod der avisen af Helsing selskabelige klub, der har en mærkelig måde at praktisere selskabligheden på hver gang. Der er band, så bliver der gerne streget ind i gadekæret. Jeg var ikke der så fin engang. Ja. Altså, var ikke så fin engang. Der var en, der følte hende hjem. Jo. Og så var det vel nok ham, den lille skodsensvær op fra Væby. Han bruger hen og tøv ham og smider ham i gadekæret. Nå. Ja. Der var også en gang, at du snakkede om, at I var til noget i Frederiksværk. Ja, jeg skulle ind og spille ind på til nogle fester, hvor jeg skulle være inde for Frederiksværk. De skulle danse på Skovlyst. Nå. Men festen, der blev holdt fest ude ved Hvide Klint. Ja.
Og der skulle vi altså massere derfra med hornmusik ud i skoven. Ud til Hvide Klint, langs med kanalen. Det er dernede på ruinen, ikke? Ja. Og jeg skulle så træffe Lars Poulsen, han havde gået på den dag. Det var en grundløsdag og sådan noget. Ja. Vi har aftalt, at vi skulle træffe hinanden ind på Sandkrogen. Og da jeg kom derind på Sandkrogen, så sagde Lars Poulsen med en rigtig blæser på. Så tænkte jeg, nå, så det lader os nå, hvor længe er det her? Jeg skulle sige længe vent på det, sagde han. Ja. Ja, så vi må jo se at komme fra os værk til. Og da vi kom ind der til Skovlyst, Ja. der var så de andre spilmænd og Hans Larsen. Han boede for os værk dengang. Ja. Men han rejste jo siden til København og spillede i København, men nu bor han i Hillerød. Hans Larsen, barbier var han. Ja. Og spiller i Hillerød, men nu spiller han sådan mere. Men han kom hen til dem, så sagde han, har du drukket Lars Poulsen fuld, sagde han. Han kunne sige, at Lars Poulsen var sådan nogle snutte. Så det har han skulle lave inden jeg kom ind på Sandkrogen. Det var solo. Ja, den er sgu galt, sagde han, for han er jo, ser jo lidt ud i hovedet. Ja, sagde jeg, men lad os se noget på stavler, så går det vel nok, sagde jeg. Ja, nu må vi se, sagde han, det er jo, siger sgu så på det. Og vi skulle så massere, der skulle være helt procession, der, med 40 og alting. Vi skulle ud til Hvide Klint, der skulle så festen være ude. Ja. Og vi masserer jo langs med kanalen på Store Ud. Der var sådan en væg langs med kanalen ud. Ja, på en høj skræn. Ja, det gik med godt en tid. Det var jo kommet et godt stykke ud. Så fandt Lars Poul over en træstød og rullede ned ud på den høje skrænt. Ja. Og der hængte han sådan et godt stykke nyere, sådan på en trærod, og spændte kramfærdigt fast, og tubaen, den holdt han i den ene bund. Og det synes han skulle lige gå ned i kanalen. Og hele optog, det stansede jo, og vi styrte ned og fik fat i, og fik hive ham op igen. Og da han kom op, så bliver han ligesom helt ædru. Sådan at denne her forskræk. Han slap. Ja. Og vi stillede op igen, og så gik den sgu ellers godt. Siden var der nu mere barn. Ud til Hvide Klint, og der var festen ude, og vi masserede så det bare igen. Og der blev mere billede der om natten, ja. Han kunne blive ved at give butterdej derude. Ja, butterdej bliver den ved at give hele tiden, så det skulle bedre, end vi havde regnet. Ja. Ja. Ja, der sker sgu meget. Ja. Ja, sgu mange scener så fra. Jeg hørte også, kan jeg huske, du snakker om helt tilbage på gården, da du var der. Der var de nymoderne med cykler. At de kom frem, de store der, med store hjul. Nå ja, det var jo Lars Peter der, min halvbror. Ja. Han kom jo slidens med sådan i monster, min søn det her, og det var jo vildt på, de styrer til for alle sider. Ja. Det var en, der var styr på den sådan, så man skulle sidde med armen sådan lige snart langt ud, og så i store brems, man skulle trykke ned, og så gik der ind i hul på forhjulet. Ja. Det var med faste ringe. Og der var noget, der hed, altså det her med frihjul og sådan noget. Nej. Og hvis vi dreng kom hen og bare rørte ved den, så fik vi en over fingrene og sagde, kan du komme væk, dreng, sagde han. Så vi var et hullet for afstand. Og så kom det store tid, at han skulle bestige den her ganger. Og det var jo op der på bakken der ved Kornbro, og der han skulle køre ned her af den sorte høvel der, som vi kalder på. Og han satte sig op, og den gik jo ned ad bakken. Og så lige på en gang, så gik benene fra ham pedaler, så kunne han på partibiet ved gå rundt. Ja. Og da han kørte et stykke der med benene ud til siden, så kørte han lige på hovedet ned bag rundt, da han var nyr. Så var den lige at hive ham op. Det var ikke det, der var spøgelser fra dig? Den sorte hule? Jo, det gik altid. Der var altid spøgelser. Nå, det er for noget, der var fejret der. Det skulle nok rigtig være i vuggen nu. Men det fik jeg der skygge, men jeg har aldrig siger sådan noget særligt. Var der også snart om, du så lygtemanden en gang? Jeg lygtemand? Ja, der er det sgu. Jeg sad en gang nede ved Valby hængende op, og skulle vente på røve. Og så ligesom jeg sidder så kom der sådan et gespæns hoppen hen sådan igennem en lavning. Ja. Og jeg tænkte bare, det er med en, der går med en løg, tænkte jeg. Men lige på en gang, så stod den lige foran mig næsten. Jo, Paulus. Og så den blafrede sådan op og nyr. Men der var bare det lys. Ja. Jeg har jo andet mere end 4-5 valgen fra mig. Da han havde stået lidt og blafret der, så gik han tilbage igen og kunne sammen ved, som der var kommet.
Og forsvandt igen? Ja. Det er mærkeligt nok. Ja, det er jo ligesom, det er jo sådan i et gøvligt lys. Ja. Har du aldrig været udsat for andre spøgelser? Nej, så nu ser de. Det eneste, man samtidig må kunne komme kørende, så jeg kom en godt kørende ned forbi Græshagen der, for jeg spillede ned i Græs. Og sådan i træ, sådan ved skoven, det var i alt sammen. Nå, Det må jo være det her, hvad de kalder det for. så han så om det. Ja, det her Så hans blus. mor i, eller hvad det Ja. sætter sig nu. Det må jo være nogle dyr, der sætter sig på bladene. Er ikke de her så han så om Ja, det, men det er jo ligesom, at det er jo i alt sammen. Ja. Ja, Jo, Der jeg skal fjerde på mange tider af natten, og det er sådan noget særligt. Man ved, det er jo mere sådan en gammel pindsug, man kunne møde for sådan en. ja, det er sgu Det var meget særligt, skønt. hvis man kom fra Esrum, og nede ved Esrum fra Esbjerg op, og den med, der var rigtig mange pindsvin, gik Det var væk. faktisk Ja, sådan et, ja, en opsamling af dem Ja. der. ja, der var godt til mig. Nu skal du prøve at give et nummer for dig. Ja, Hvad kan du give på den? hvad skal jeg lave? Skal der være... I forhold til stemmeret, jeg har lige sat en ny streng på. Nå, Det hvorfor? for ja. Jeg vil gerne tåse. Bare den stemmer nogenlunde som det er. Så går den over i sving i der. Ja. Jo mere falsk det er, jo bedre er det. Ja, det skal i hvert fald nu og stunder. Det skal det hygge. Har man spillet sådan noget, altså om de spiller nu om stunder, så har man for der er jo tilskudsfestret ud. Der skal ikke blive mig igen. Men jeg kan sgu også fortælle en historie en gang, jeg spillede nede i Hornbæk der. Jeg har med, at det var nærmest ved Tikøb der. Karl Andresen, ja, vi spillede der. Ja. Og jeg kan huske, at hans far og mor, de var med. Det var nu juletræ, sådan en vis med 2 mand at spille Karl i det. Ja. Og Karl har jo sådan samtidig lidt krasmøs der, altså nogen kom han bestille stik, så ville han spillede, og så blev de galt på ham, og jeg sagde, du kan vist godt spille, så til ham, så var de, nej fanden, vi vil ikke, så han, for de skal sgu sådan løbe for lang, og vi skal da også spille, bestemt selv, hvad vi skal spille, så. Ja. Og der var flere, der var blevet galt på Karl og det, og så kom hans mor hen til dem og siger, at nu går vi ikke hjem, så hun her, og manden, og du kan nok sørge for, at Karl har kommet hjem der, og sådan, der sker noget med ham. Ja. Jeg skal nok sørge for det, sagde jeg. Og de gik så hjem, og da vi var færdige med at spille, så var Karl ude og rode sig udvand med et par stykker. Nå. Og da jeg kom ud i koren, så kom der en hen og skulle have fat i Karl i en stor dækdave. og Karl skulle høre noget på skatten. Jeg gik lige hen til den store, så sagde jeg, nu skal jeg sige det en ting, sagde jeg. Hvis du rører ham, så skal du få sådan en lav til, så du holder den der og ude som med en kløer, sagde jeg. Ja. Og denne store dævn, han kunne gerne æde med, han stod med. Han bliver stadig så bonser. Han rendte sin vej. Det var sandt. Ja, jeg tænkte, det var en værre regel her nu. Jeg kunne stænde klokken for ham, men han bliver så bonser med. Og jeg fik så sagde det, Karl, nu kommer du her, så går vi. Og der var sgu en, der skulle komme ned. Det var siger afsted med Karl, skulle ned til de gamle i Hornbæk. Det var oppe i en skole dernede ved Tikøb der, ja. Jeg var så tit på, det var fandme et spræk, men hvad skulle man gøre i dag? Jeg havde lovet hans mor, at jeg skulle skaffe ham her. Nu ligger banket ham og blodig, og Du er ikke kommet hjem. kom hjem så med slæbe ham på skulder hjem, så kan jeg det skulle så. Så sagde jeg, nu skal jeg sgu klare dem på den måde. For det skulle Det gik. Ja. Jeg var så tit den på jer, det var knæ og frækt, men hvad det Han kunne lige... frækket belønnet syg. Ja. Jeg teste samtidig. Den store, jeg når det var store som mig. Det var sandt. Og jeg tænkte, det er en bukser at se, jeg får jo på tagen, tænkte
Var ikke Emil Musik, at de også var ved at banke en gang? Jo, Emil. Jo. Det var ude i Tikøb. Og Tigger? Ja, der var Emil og Viggo, de spillede ude i Tikøb en gang. Ja. Og der så var færdigt at spille, det var jo... Så sad brugmanden der og tjeneren, og så var der en dame med, der sad der ved bordet. Og så sagde hun til Emil, hvad får I for at spille så en nat? Ja, vi får 12 kroner for, der var jo priserne blevet store der. Vi får 12 kroner for den første time, og så får vi 3-4 kroner på de andre timer, og efter så får vi en 7-8 kroner i timen. Så sagde gæstgiveren lidt, han var sådan lidt halvfuld, og så sagde han begejstret på Emil, han tænkte, det er jo en værre en, han optrækker ham. Ja. Og så skulle han have penge. Emil, han skulle betale ikke gæstgiveren. Så sagde han til Emil, nu skal jeg sige det en ting, sagde han til Emil, at du er grim, det kan du ikke gøre ved. Men at du kommer og spiller fræk, det kan du sgu gøre ved, sagde han. Nu skal du fandme høre et rigtig lavt tæsk. Og han op og æder Emil, og de rendte rundt omkring i rundbord. Ja. Og Emil har rendt med pengepongen i hånden, den tavlte han med. Jeg ville så samle den op igen, og ud af døren, og Viggo bare æder, og de rendte, de fik ingen penge. Og han råbte og æder dem der. Og så kørte de fra Tikøb lige det tosset. Og da de kom ned til Græs der, så tavlte Viggo, han tavlte violinkassen og knækkede halsen på violinen. Ja, det var det værre. Hvad var det for nogle gang, far, de der spillede hen i Hillerød til Sølvbrød, de der var fulde, der kom om morgenen? Nå ja, det var nogen, der skulle spille til Sølvbrød, og det var de her Poul Olsen og de fra Fredensborg, de var jo samtidig sådan lidt puklige, nogle af dem. Ja. Der kom de en morgen og skulle spille derhen med Fiskertor, og der er sådan en smøg, der går ned til Syen der. Ja. Og der stillede de dem op og spillede der nede om morgenen. Og de spillede nogle numre, og de stod skarpen lidt, og den ene havde en kontrabas med. Den stod han ud i Syen, den sagde ligesom sådan en undervandsbåd ude på vandet. Ja, det var mere rent. Ja, der skal være mig. Ja, der skulle med i sådan. Ja, gamle. Ja, sådan noget. Udsolgt forsamlingshus, det var et rigtig gammelt støvet kvarter. Ja, det var en fordel at sidde og spille is med sig sådan i store prøjsbuks, hvor det var i sat sammen på banen. Ja, en koldt som bare pokker. Ja. Men så var der også det fedtede øje, der spillede du også før i tiden? Ja, der spillede jeg sgu. Jeg var ene musiker dernede i det fedtede øje. Ja. Og det gik jo fandme til. Der var sgu gang i den. Jeg var i første spilmand der. Den blev om en gang kunne jeg ikke komme. Nå. Dernede, jeg skulle spille et andet sted, og så sagde de, at Nikolajsen dernede fra Helsing, han spillede jo også nu. Ja. Men han er aldrig helt dernede. Han gik ud over marken og faldt ned i en rende, og det var en farlig billede med. Men Lauras, han kunne sgu rigtigt, de ville have ham der mere ned siden, så må de have fandt derned igen og spille her. Nikolajsen har spillet? Ja, Lauras har spillet, ja. Nå, hvad foregår? Han har spillet. Ja, vi giver det alt sammen med Solmar og Nelly. Nå. Lauras, ja. Har I lært at spille selv med ham? Ja. Nå, hvad foregår? Det var... Jeg kan huske en gang, han skulle ind til og spille ind til Hulsted, Lauras Nikolajsen. Ja. Han spillede jo kontrabas og blæs tuba. Ja. Og når så har på den her store kontrabas på ryggen, og tubaen foran på maven, så var han jo skørt det godt op og køre med sådan, de vægde jo 100 put til sammen næsten. Ja. Ja. Og så cyklede det Hulsted. Ja, høj for pokker der, pløjt med langt, ikke? Ja. Og hvad er det, så tænke på, vi skulle snakke lidt om jagt også, jo? Ja. Jeg kan sgu snart dårligt huske, men... Om der er lidt nogle rigtig ægte krybskytterromaner for hvad du har en af. Der er ikke det der sådan noget. Glemmer man jo tid, at der er en sådan noget. Ja. Men jeg har skudt mange røve med tid. Ja. Var ikke en nat, du skød flere stykker faktisk? Jo, ja. Der måtte man skyde om natten dengang. Ja. Man gik ud om aftenen, og man gik ud om morgenen. Jeg kan jo skidt bare på... Ja, jeg skød 3-4 stykker bare på et par dage dengang. Ja. Der var heller ikke så meget... Der gik man ikke i skov. Der var så midt på det. Ja. Der gik man også i skov for skød, jo.
Der var sgu ikke så meget over det. Nej. Det vi gjorde. Men hvad sådan... ja, der er sgu ikke så meget jagt, det glemmer man jo. Ja, Men det skal soder, man har. der, Jeg havde en jagthund, der hed Flugtsøn sort i. Og han var fandme så klog, den hus, så han var med sådan, han var klar over alting sådan og sådan. Og var der noget, sådan, så lærte jeg til ned ved siden af mig. Det var sgu en god hund, jeg havde. Ja. Var ikke ham en gang, der var med dengang, man skød ræven i enden? Har ræven, der satte sig ned Jo, og kiggede på hunden? ja. Jo. Hvor er det hen, er det? Ja, det var ude i Nørremus her, kan jeg huske. Nå. Ja. Men hunden, han var sgu efter ham, blev ved at passe på ham. Ræven kunne sgu komme rigtig væk. Men da jeg kom hen til et stykke ned, så sad jeg havde skudt en skud på ham der. Så sad ræven på den ene side af i trådvig, og hunden ved den anden der. Ja. Hunden blev ved at sidde og løber på ham, så jeg skød i ræven, jo. Ja. Men der mal, der har du oplevet en hel del med. Det var skønt. Mølbækgården, der fik du jo så tit i grå hår i hovedet. Ja, der havde vi mange koster på det her. Ja. Var ikke engang de helten, der er hest og vogn forresten? Jo. Så tørstræk, det var en regnvejr en gang, der kom Karlen Kyrens han efter med. Ja. Ja, og Sofie, hun havde sendt en sti med i vognen, da jeg skulle kravle lige om, når jeg kom derhen. Og der var en paraply, hvor der med i vognen også til med. Ja. Ja. Og der var kørt ind af porten derhen, så jeg sad med paraply, så kom der, og så stod hun fandme op på luftet i porten der. Eller det var Axel, det ved jeg, og smed en stor spand vand lige nede i hovedfås der. Der var mange numre derovre. Ja. En gang vi skulle cykle derhen fra i Werner, ja, så havde Sofie, eller det var også det ved sat cyklerne ud i dammen der var ikke mere end Søren, der stod udenfor. Ja, og Paul, var du ikke også en gang, I kom over til Axel, og han lå i sengen? Hvad? Pigen var hjemme. Jo, vi kom der en gang der i Werner, vi kom forbi, og så sagde vi skal ind og dels på Axel. Og vi kom ind der, så var pigen, de havde lige på det. Pigen, hun kendte den vores, vi var jo lignende så i et par strand, vi havde smidt tøj på, og det var koldt. Og så sagde jeg, er der nogen hjemme? Ja, lad prøve en hjemme, så men manden, Mikkelsen ligger i sengen, og ligger i sengen, sagde jeg. Hvor er han henne, sagde jeg, så glodte jeg sådan på hende. Og hun blev helt bange og tænkte, hvad er man? Ja, så må vi fandme skal han højt og kæsk, sagde jeg. Og hun blev med mere på skrækket. Og vi styrte op der til Mikkelsen, og jeg brølede, og Axel, han lå i over dynen. Man kunne sige mere end lige en lille tot af hovedet. Ja. Og vi havde altså nogle torstrikker for os og nukler. Men inden vi gjorde, så sagde pigen, jamen, kan de ikke komme igen i morgen? Da det kan vi, så jeg, nu skal han højt lave fisk. Og hun var helt opskræmt, pigen til. Hun tænkte, gud, det er på et par dage. Og så kørte vi igennem, hun sagde siden der, Sofie, jeg bliver så beskrevet, hun stod på både på par, jeg tror du gerne slå med sin ihjel her. Og Sofie grinede jo. Der var fanden til cirkus der. De skulle snart nå side ejer. Var du ikke med hen på Dumas dengang, vi vores overmester, der hunden havde skidt på gulvet? Nej, det... Var du ikke med dengang? Nej. Det var med mig tapseret, trak sengen ud, der var 2 store hundelorter. Hvor var det hen? Hen på Dumas, ja. Nå, det kan jeg ikke huske. Ja, der var helvedes til. Ja. Og dengang de havde Nørgaard, var ikke en kat engang stærkt derovre? Nej, på Nørgaard? Ja. Nej, det kan jeg ikke huske. Var ikke ovnen, de smalte i? De stængte en kat. Ja, det er ender. Nej, det er fandme, at huske nu, jo. Nej. Men så var der forresten også, du snakker om, dengang Christian Jebsen har skudt fisk. Christian Jebs Karl. Nå, ja, det er ude i uge. Han skød som knærm, så de gik i stykker. Det var under hvem, for man kunne gerne tage på fingrene. Jeg sidder ikke kom hjem og fiske faktisk. Jeg var sgu ikke ret gammel dengang. Nej, det er for nogle år siden. Jeg er sgu langt tilbage. Han var jo god til at fortælle Karl. Ja, det var han. Når han berettede om sin flugtangreb på dem. Ja. Ja. Jeg var sgu liv dengang. Kan du give den et nummer til? Jeg ved, jeg skal spille. Du kan prøve at se, om du kan finde et.
Så kan vi jo tænke lidt over, hvad vi... Jeg stemmer mig, det er tørt. Stemmer den ikke? Jeg så en tegning af vis, der var en, der stod og spillede på sådan en violin der. Ja. Så havde han haft, for der skulle være penge i. Så kom der en stoffer forbi, og smed en stemmegaffel der. Ja. Det er jo sjovt. Han trængte til at stemme hende. Det er tørt. Den er noget tørt. Den er lige i starten, ja. Ja. Den er ikke lige at få den ret tung. Ja. Nå, fanden, skal der ikke være noget om hvor det er, jo. Man tager vel et gammelt noget her, strikker over og sætter sammen lidt anderledes, så spiller man næsten. Ja. Klip den væk og spil på de andre, fatter. Riv den væk og spil på en af de andre. Ja, det er fundet gang for sager. Det er kun der sager. Der har jeg spillet mange gange. Den er sgu gået mange gange. Jeg husker, jeg var med der. Der var inde med kort bukser på. Du. Nå, ja. Der var en og væk knat i gaden. Hvor mange af de der findes der? Så er der 6 ture. Ja, så er der 60 år, så er der Hørnegørle og 90 år. Det. Ja, det er Hørnegørle. Ja. Ja. Og den bliver mest træt at spille sammen, skal man. Ja, det er jo næsten det samme hele tiden. Ja, det er så. Men før i tiden, der brugte de næsten alt andet sådan noget. Nej, så nu den her, der de spiller nu, den har jeg jo spillet på mange år, så den er. Hvad har en? Nå, den der. Ja, Den siger, du sidder dårligt, for når du spiller derfra.
Når jeg har træt i vinden længe, jo. Nej, det Okay. er helt fingergymnastik, ja. Øvsliten kom. Men jeg omfatter her et par sidste måned, vel? Tror jeg vel det. Nej. tror jeg ikke. Jeg tror, det giver det fingergymnastik, faktisk. Ja, jeg tror nok, man skulle spille nu. Spille lidt en gang imellem. Ja, Det er ligesom fingrene, de får mere. de får mere bevægelse. Ja, Ja. jeg tror sgu nok, det... Ja, det er bare, man øver sig lidt på. Ja, faktisk. Det giver nok noget fingergymnastik. Ja, det er sgu. Men det er det at sige, jeg tror nok blodet render fra fingrene, når du står. Nå, tror du det? Er ikke det, som... Ja, det er godt bedre. Hvad går der sgu prima? Du har lige spillet meget bedre nu, end da du begyndte. Nå, ja. Det er. Det er øvelsen. Giver det fingre. Gymnastik. Nå. Det kniver ligesom altså at få skidt der hånden ud der. Du skulle lige frem herind. Du kunne sætte den med elastik. Først du kunne holde violinen der. For det er hånden, du har ikke gymnastikken. Ja, på tror skulle jeg solgt min saxofon der. Ja. Der kunne jeg godt have den øverpris. Der kunne du spille på. Der skal alle med i hver til at blive saxofon. Det er en gammel kælde. Det er bare altså fjerdereven, der er vanskeligt og det. Ja, det har sgu været godt. For der har du været nede. Ja, Jørgen, man så er sådan lidt. Altså. Ja, Jeg tror, skulle så. Der kunne jeg op, der kunne jeg blive. det kunne det sgu. Der er også klarinetterne bliver, så de skal jeg sgu også. Ja, de ligger og bliver ud. Og tørre i det. Ja, de tører. Men hvad skulle sige, før i tiden, fatter, det var ikke andet vals, de spillede vel? Jo, Hvad der? bare sukker og sådan noget. Masor? Ja, det var masser, alt muligt sådan. Ja, og den har jeg skabt. Det var mere end bare, det var ret gammel, da jeg spillede den her. Så den med sukker her. Den er gammel. Ja, du gør. Hvad før i tiden, der var heller ikke så mange i spillet, det var jo... Jo, der kom jo noget, og vi fik også mange fra Bornholm, og den tid, der var mange svenske melodier i de der. Ja, Bornholmeren. Der var mange, jeg havde mange der, de der. Bornholmeren fik et par Sverige igen. Nå, der gik ned omkring herinde. Ja, og så hertil. Der var en, der hed en i Allinge. Hjort Ibsen, Allinge. Nå, Der fik vi noget fra, og der var mange gode svenske melodier. det var for os. Ja, det gør. Og vi spillede til hornmusik også. Ja. Ja. Hvad skulle jeg spurgt om for dig? Nå, blandt andet så. Hvad? Ja, fortsæt du. Det var, vi fik nogle hornmusik også. Der stod denne her.
Den. Er det, Og den spiller jeg hører den i radioen tit her. Ja. Den går stadigvæk? Ja, okay. Jeg har gået i mange år, det er jo 40 år siden, at den kom. Ja. Det er sgu mærkeligt nok. Og så kommer den, spiller de nu, så her. Ja. Og så jeg har ingen øl, og vi har ingen penge. Den går jeg gerne. Ja. Lidt, ja. Jo, jeg hørte den, jeg hørte det første gang til den har jeg spillet på mange år siden. Ja. Der var også, hvad jeg skulle have spurgt om, om hvor mange slags af de her, hvad pokker hedder, lancier eller hachier, eller hvad det hedder, lancier. Nå, det var lancier. Ja. Ja. Mange forskellige melodier findes der inden for den. Ja, det er gerne denne her almindelige lancier, så er der de kalder på opera lancier. Nå, er der kun de to? Ja. Men det er ikke også en dans, der ligger langt tilbage igen? Hvad? Jo, Det er lancier. Ja. Jo. Det ligger... Da jeg var dreng, hvor en kæle, hvor jeg lærte dans ude på Guldmosko, og der dansede vi lancier. Den kom jo. Det var på den til gammel igen. Ja. Sexturen, den er lige så langt tilbage. Ja, det er lige så langt tilbage. Og det var gerne af de almindelige gamle der. Ja. Nu skal tage sig igen. Den kan godt stemme i det. Du har ikke haft spillet på en lang tid. Det er også stemme op længe. Nej, den mister snart tungen, den hænger jo. Jo. Og lige sådan træet fuld og kul og fugtighed, det ikke virker der også noget på. Ja, det gør også simpelt. Skal jeg have en stemmegaffel? Nå, det er lige. Men det er den almindelige A-tone, jeg har her. Det er... Hvad skal vi nu have? Noget... Det er norsk fjeldmars. Norsk Felten? Fjeldmars. Fjeldmars? Ja, så er der 2 damer og så en herre, og så har de sådan en lommetær, der de holder i, og så løber sig. Det er sådan noget lignende toppet, Ja. Ja. Nå, Ja, sådan noget lignende. i den stil. Ja. Ja. Hvad jeg tænkte på... Ja, du kan spille endnu, hvad du... Og de gamle pulver, der så jeg spillet. Der var en vinter, jeg kan du huske, jeg har spillet både i Hyrebier, Jo, lige og i Valby og i Valby til Jo, jeg kan huske det navn tilbage, det er sgu mange år siden. Jeg var jo fandme på farten hver nat der, og kunne se en hjem her. Og spille til pulver, og så var der afslutning for året jo. Ja, Ja. det er jo ikke også. Gørligt, rockerligt. Det findes der ikke meget af mere. Nå, det er jo snart. Det er med folket, der Nej. Det er jo helt i glemmebogen snart. Ja, det... Du kan huske om den her i Valby her, at jeg spillede bulldans, og der var en der ude, der var danslærer, der var Østav Hansen i Valby. Når de spillede den her, og så en kold, de dansede den her skolelærerstykket. Hvad er det, Ja, sådan hvor de gav andre øretæver. Bevæger. Hvad er det, jeg skal til? Det er jo den, du skal høre. Det er sådan.